I den her lille video vil jeg vise, hvordan man laver en nyhedsregistreringsformular med Gravity Forms. Jeg går ud fra, at du allerede ved, hvordan man installerer et plugin og har været inde og hente Gravity Forms. For at starte skal vi gå ind i det, der hedder Forms, og gå op og sige Add New, eller tilføj ny. Herinde skal vi give vores nyhedsbrevsformular en titel, og den kan være sjovt nok nyhedsbrev. Nedenunder har du mulighed for at give en description, eller det der kommer til at stå ovenover selve formularen. Det vil sige, det er den information, du gerne vil vise til dine eventuelle kunde, eller bruger, eller deltager til et event, whatever. I det her tilfælde, så har jeg ikke valgt at bruge den, fordi at det giver ret meget sig selv, hvad folk signer sig op til, når de skal ind og have et nyhedsbrev. Jeg går herefter bare ned og siger Create Form, og venter på, at min Gravity Form kommer frem. Det mest normale, når man laver en nyhedsbrevformular, er vel i virkeligheden, at jeg skal have fat i fornavn, jeg skal have fat i efternavn, jeg skal have fat i e-mail. Så det jeg umiddelbart vil gøre til at starte med her, det er, at jeg vil gå over i højre side. Her har vi alle vores felter til vores nyhedsbrev. Felter er i virkeligheden noget, man bruger i Gravity Forms til at pinpointe, hvad information man gerne vil have med brugeren. Og her der vil jeg gerne have et helt normalt fornavn, godt dansk fornavn, så derfor går jeg ind og siger single line text. Jeg har også mulighed for at vælge nogle lidt mere avancerede felter med navn, men lige til at starte med, så tager vi bare den her single line text. Nu kommer mit felt så frem, og umiddelbart så står der untitled, og det er jo selvfølgelig fordi vi ikke har givet det her felt en funktion nu, eller et navn endnu. Det gør jeg ved at tage musen hen over her, og gå op i den her lille trekant. Og i den her trekant, der vælger jeg så, hvad mit field label, eller feltnavn skal være. Og i det her tilfælde vil vi gerne have, at det er fornavnet på den, der registrerer. Det er ikke rigtigt. Fornavn på den person, der registrerer sig her på vores side. Inden under det her felt, der kan du selvfølgelig lave en description, ligesom du kunne på selve registreringsformen. Det er i virkeligheden bare en uddybet forklaring af, hvad du gerne vil have brugeren, eller ham, der indtaster informationen på siden, til at indtaste i det felt, der kommer frem. Så i det her tilfælde kan I meget passende skrive indtast dit fornavn. Det her input mask og maximum characters, det er ikke noget, jeg normalt bruger, fordi jeg vil gerne have muligheden for, at folk kan indtaste lige så meget information i det her felt. Maximum characters betyder i virkeligheden bare, at jeg kan begrænse brugeren til kun for eksempel at kunne indtaste 20 bogstaver i sit navn. Og da mange mennesker har forskellige længder i deres navn, så vælger jeg at undlade den her. Desuden har vi noget hernede under, der hedder Rules. Der kan du vælge, at den skal være required. Det vil sige, at personen skal udfylde det her felt. Og du kan også vælge noget, der hedder No Duplicates, som i virkeligheden bare betyder, at hvis der kommer en, lad os sige, der kommer en, der skal registrere sig, der hedder Martin. Hvis jeg har slået No Duplicates til, så er der kun en person, der hedder Martin, der kan få lov til at registrere sig. Så i det her tilfælde giver det ikke særlig meget mening, da at når jeg gerne vil have, at folk registrerer sig til mit nyhedsbrev, vil jeg jo gerne have, at der er mulighed for, at der er flere, der hedder Martin, der kan registrere sig. Så derfor vælger jeg hverken at sige, at den skal være required eller no duplicates. Måske vil det give mening at sige faktisk required, så derfor vælger jeg den alligevel. Det er jo måske meget rart at vide, at når folk opretter sig til mit nyhedsbrev, at jeg er sikker på, at jeg får fornavnet med. Så derfor vælger jeg required i det her tilfælde. Det næste, jeg skal ind og have fat i, det er deres efternavn. Derfor gør jeg på præcis samme måde som før. Indtaster feltnavnet, efternavn, og skriver indtast
efternavn. Da jeg ikke mener, det er vigtigt nødvendigvis at få folks efternavn, hvis jeg for eksempel gerne vil ind og personalisere mit nyhedsbrev en lille smule mere, kunne man vælge at sige, at det var required det her, men jeg synes normalt, det er fint bare at skrive kære fornavn, derudaf, så derfor synes jeg ikke, at jeg behøver folks efternavn til den her formular. Det næste, vi gerne vil have fat i, det er e-mailen på personer derude. Derfor går jeg ind i Advanced Fields her og vælger e-mail. Som du kan se, så er e-mailfeltet allerede udfyldt med navnet e-mail, så det behøver jeg i virkeligheden ikke at gøre så meget ved. Til gengæld så er en af de ting, der er vigtige ved en e-mail, det er jo, at jeg får den korrekte e-mail, og derfor kan jeg gå ned i det her felt og trykke Enable E-mail Confirmation, hvilket i virkeligheden bare sørger for, at der kommer endnu et felt, hvor at man skal indtaste sin e-mail 2 gange, så jeg er sikker på, at man har tastet rigtigt første gang. Derudover så vil jeg jo gerne have, at folk skal indtaste deres e-mail, derfor vælger jeg igen Required. Og det er her, hvor at No Duplicates kommer ind og bliver en lille smule vigtig, fordi jeg har ikke lyst til, at flere forskellige brugere kan oprette sig med den samme e-mailadresse, og derfor går jeg ind og vælger No Duplicates. Nu har jeg lavet den nyhedsbrevsformular, som jeg gerne kunne tænke mig at få ind på mit site. Så nu går jeg ind og siger Update Form, eller udgive form, hvis man skal oversætte det til dansk. Herefter kan jeg gå ind på en post, jeg kan gå ind i min sidebar, jeg kan gå ind de her forskellige steder, hvor jeg gerne vil have min nyhedsformular ind, og kan tilføje den her. Derfor går jeg nu ind under post, og jeg har lige skrevet nyhed til den her video, jeg sidder og laver lige nu. Og jeg tænker, det er måske meget smart at få puttet min nyhedsbrevsformular ind under den video, som jeg sidder og laver nu, så I kan eventuelt indtaste jeres informationer, og I kan modtage mit nyhedsbrev, eller I kan selvfølgelig også vælge at lade være. Lige pt. går jeg ind under selve min nyhed, går ned i bunden, jeg går lige lidt ned, og heroppe øverst kan I se, der er kommet en fane, hvis lige har installeret Gravity Forms, der hedder Add Form. Den klikker jeg på. Nu får jeg muligheden for at vælge mit nyhedsbrev. Jeg kan sige Indsæt Form. Når jeg har gjort det, kan jeg gå op og sige Save. Nu har jeg ikke udgivet den her post nu, så derfor siger jeg Save, ellers kunne vi gå ind og sige Publish. Og herefter kan vi gå ind på den side, skal jeg lige refresh her engang, og nede i bunden kan du se min registreringsform færdig. Jeg vil gerne hive noget data ud fra min formular. Det kunne være for eksempel, at jeg gerne vil trække det her data ud og putte det over i et mailsystem, så at jeg kunne gå ind og sende en mail til mig selv, eller til andre, der har registreret sig via mit site. Så det jeg gør nu, det er at lige indtaste mit fornavn her engang, og mit efternavn, og min e-mail. Og den skal jo som sagt ind 2 gange, da vi lavede den om før, at man skulle indtaste sin e-mail 2 gange. Nu går jeg så ned og trykker Submit, eller tilmeld. Og herefter går jeg så ind i min forms, og kan gå ned under det her, der hedder Entries, eller indtastninger. Hernede kan jeg så se, hvem der har registreret sig på mit site, og i det tilfælde er det selvfølgelig kun mig selv. Men det jeg også kan gøre, det er, at jeg kan gå ind i den her, der hedder Import-Export. Her kan jeg gå ind og sige Export, nyhedsbrev. Her kan jeg så vælge, hvilke felter vil jeg gerne have ud. Vil jeg gerne have alt ud, og Gravity Forms går ind og trækker en masse forskellige data på, blandt andet hvornår at en bruger er lavet, hvornår hvilken URL kom det fra, hvad er deres IP-adresse osv. Og i det her tilfælde vil jeg bare gerne have fornavn, efternavn og e-mail ud. Jeg kan nede i bunden kan jeg gå ned og sige, hvornår jeg gerne vil hive information ud fra. Det kunne være, at der var mulighed for at registrere sig til
til et event, eller i det her tilfælde til nyhedsbrev, over en længere periode, og hvis jeg gerne vil have folk, der kun er fra den 3. i 10., så har jeg mulighed for at gå ind og sige, at den skal starte fra den 3. 10. og gå til den 4. 10. blandt andet herinde. Men da jeg gerne vil have alle registreringer ud, går jeg bare direkte ned og siger download export file. Nu får jeg så en CSV-fil ned, som jeg kan åbne her. Og her står alle datoerne, eller dataerne selvfølgelig, fra min form. Og den er komma-separeret, det vil sige, at hvis man gerne vil have det ud til et mailprogram, eller hvis man gerne vil kunne sidde og læse det ordentligt i Excel, så skal man lige ind og formatere og sådan noget på det, og det går jeg ud fra, at man ved, hvordan man gør. Ellers så er det selvfølgelig noget, man kan gå ind og finde ud af på nettet, så det er rimelig simpelt. Det var alt for nu, og jeg håber, at I kan bruge det til noget. Og derudover også vil jeg sige, at selvom at Gravity Forms koster lidt penge, så er det helt klart det værd at hente det ned, hvis det er noget, man skulle gå hen og bruge tit, det her online registrering.